Når du skyder maratonløb eller andre bevægelige motiver, der kommer hen imod dig, så skal du bruge kameraets Continuous Focus funktion. Du placerer dit motiv under det fokuspunkt, du har valgt, trykker udløseren halvt ned, og så fokuserer kameraet for dig hele tiden. Du kan lave nogle lækre dynamiske billeder ved at bruge panoreringsteknik. Du skal bruge en lukketid på mellem en 8. og en 60. sekund. Lidt afhængig af, hvor hurtigt dine motiver bevæger sig. Følg løberen, træk kameraet, tryk på udløseren. Du kan bruge din flash og high-speed synkronisering til at fange løberens bevægelse. Gå tæt på, brug din vidvinkel, en hurtig lukketid, så får du lukket baggrunden ned og får løberen til at stå ud af billedet.